ISO-standarder og dansk standard. ISO-standard gør det nemmere for virksomheder at producere, nytænke, samarbejde og handle med hinanden, også over grænser, fordi at det er en enighed om grundlæggende retningslinjer, metoder og konstruktioner. Det vil sige, at man opretter inden for forskellige områder, laver man en retningslinje, som man så kalder en standard, for hvordan alle tingene skal gøre fremadliggende, så man er ikke i tvivl om, hvordan produkterne skal være. ISO er verdens største og mest kendte udgiver af internationale standarder. De er blandt andet mest kendt og anvendte ISO-standarder er de standarder, der giver vejledning i god lederpraksis inden for områder for blandt andet kvalitet, miljø og arbejdsmiljø. Når et produkt lever op til en standard, må det som hovedregel frit eksporteres til andre EU-lande, uden at der må stilles yderligere krav til produktet. Og det afhjælper tekniske handlingshindringer. Så er der 5 grunde til at arbejde med ISO, og de er herunder det et effektivt redskab i den globale samhandel. Det gør det meget nemmere for folk på de forskellige lande at vide, hvilke krav det er, de skal følge. Det er et fælles sprog og en fælles tilgang til kvalitet på tværs landegrænser. En markedsforventning eller et markedskrav. At der kun er én, man skal gå ud fra, og der er ikke 1000 forskellige måder at gøre det på. Så er det et redskab til løbende forbedringer. Et værktøj til at optimere af processer og øget effektivitet og produktivitet. Så har vi længere nede om dansk standard. Dansk standard, det er her i Danmark, som udvikler og udgiver standarder. De udbyder kurser og tilbyder rådgivning til både private og virksomheder. De tilbyder, at kunderne kan få en indflydelse på udviklingen af den europæiske og internationale standard gennem flere udvalg, og så underviser de og rådgiver de også i standarder. Og det er en erhvervsdrivende fond, som har det. Det betyder, at overskuddet er investeret i udviklingen af nye aktiviteter. Og hvert år så indgår Dansk Standard en årlig resultatkontrakt med Erhvervsministeriet, hvor de laver mål og rammer for deres bidrag til at skabe vækst til det danske erhvervsliv og kvalitet for samfundet. Og så er man i EU blevet enige om at beskytte forbrugerne mod produkter, der kan være farlige eller skadelige. Det kan være et eksempel på, hvor de laver en standard. Og derfor er der lavet nogle krav og visse typer produkter, der skal leves op til, før at de bliver sluppet løs på forbrugerne. Disse lovkrav er samlet i EU, og for at forbrugerne kan vide, hvilke produkter de skal leve op til, kan de se, om det er CE-mærket. Og det er både i Danmark og i resten af Europa. De forskellige tilslutninger er en standard fra land til land, og det vil sige, at hvis du skal ud på et nyt marked og handle, for eksempel hvis at du vælger også skal have en afdeling i Tyskland, som for eksempel Mark Lauke har, så skal de have fat i deres standarder. Og 99% af de standarder, der er her i Danmark, de er europæiske eller internationale standarder. Så har jeg lavet her nogle forskellige standarder, Mark Lauke kan få brug af. Det er standarder for tekstiler og tøj, og dem oversigter, jeg har fundet, de er udarbejdet i samarbejde med Dansk Mode og Tekstil, og så Dansk Standard. Her er der for eksempel størrelsesmæssig mærkning af tøjet, og det vil have hjælp til at finde ud af, hvilken slags størrelse man skal lave i de forskellige lande. For eksempel, hvis man tager Kina, dernede, der er de jo noget mindre, end vi er her i Danmark, så der har de nogle andre størrelser. Og i og med, at de ligesom handler med Norden, er det nok meget ens. Men i Tyskland kan det godt være, at
størrelserne er lidt større. Og så har vi en vejledning til samfundsansvar. Og så er dem er der så 2 af. Skal lige se. Og det er et samarbejde mellem samarbejdspartnerne, underleverandører, at man har et ansvar over for samfundet. Og det er også noget, som Mark Lauke skal være opmærksom på. Og så går vi lidt længere ned. Nu når de har overvejet at handle med Kina, så skal man jo være opmærksom på, at det er komplekst, og der er mange ting, man skal sætte sig ind i. Og her er de jo ved at få oprettet det sådan, at det fremover skal være nemmere, og at det ikke skal være så uoverskueligt at komme ind i Kina, som er et meget styrende og lukket samfund. Og som blandt andet jeg har fundet en udtalelse for Anders Samuelsen. Han siger, at Kina er et meget lovende, men udfordrende marked for mange danske virksomheder. Og det her, der kunne det være, at de vil lave en ny standard, som vil gøre det meget nemmere for danske virksomheder at komme ind på det kinesiske marked. Og det vil være en kæmpe fordel for Mark Lauke, at de vil kunne få nogle bedre og billigere leverandører for eksempel Kina, og det vil være meget mere overskueligt for dem.